Bortegården. Så skal du nå at komme hjem. Ja. Hvad? Hvad? Birte? Ja, hvad? Jeg skal stege dyrlægens natmad. Leverpostej. Hvor mange? 2. 2 betyder det natmad. 20. 20. Ja. Har vi så meget rugbrød? Ja. Så må vi jo prøve det. Ja. Tak. Så må vi jo prøve det. Så er det det. Ja, så er det bare til at husk nu at tage de der fedtemad til dyrlægen. Det er jo så den her. Ja. Nu vender du dem bare ud på et bræt, Birte. Ja. Og skal jeg skive, ikke også? Så tager vi lige... Jeg skal lige se her. Jeg skal have 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Det skal bruge nu. Sådan. Jeg er 6 her. Er det nok? Og jeg så ikke, det passer. Ja, og så Ellers var det også fint nok, Åse. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Så får du 3 minutter. Hvor mange er det der? Sådan der. Så er der 25 flæskesteg, så er du færdig med det. Det kommer sgu ikke til noget. Hvor mange er det? Jo, jeg skal have nogle flødesteg. 2, 4, 6, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 18, 19, 20. Så vi kan jo altså godt smøre nogle flere, for vi har jo... Ja. Vi har jo Men ved fedt. du, jeg tror, det vil være Åse. Jeg tror simpelthen, det bliver så meget. 4 stykker. Du spiser en 4 stykker. Jeg kan ikke her. spise sådan 4 stykker. Nej, Det kan jeg jo det ikke. skal jeg i hvert fald heller ikke. Og husk på, det er en bøf med spejl, den med der, altså, ikke også? Mm-hmm. Er det sådan cirka 1 centimeter? Eller hvad? Ja, den vil prøve at se. Ja, så du skal have en større kniv, men... Ja, sådan, det er fint. Okay. Jeg har taget den mindre. Kan du ikke huske sidste gang, vi lavede den vælte til ud over brødet? Jo. Og hvad siger du så? 2? Ja, 2 Ja. på. Det kan også godt blive for ulækkert. Ja, men det Ja, kan for det. mig, Ja, ja. lige Ja, præcis. Det Skal jeg have en større kniv? Ja, du kan bedre styre en større kniv. Så. Nu er jeg snart så. Ja, det var ja, altså mig, som du har hjulpet mig her i det sidste. Så kan du godt. Og ved Ingrid også. Smart. Jeg synes, der er en del ryger her i hvert fald. Det gør det.